Ja. Nej, det er meget fair. Så du opdaterer den her frem på brevkassen? Ja. Det var bare lige, jeg synes, det er bare brevkassen. Lige... Ja. Det, det, det er sjovt. Jeg synes, det er fedt. Den er nice. Jeg bliver nødt til at fortælle noget om. Så, okay. Op til brevkassen. Okay. Eller, altså ikke sådan fortælle noget, men du fordi, dagen efter jeg kom hjem fra podcasten i sidste uge, jeg havde den vildeste drøm, og jeg kom bare til at tænke på, hvorfor, nogle gange, hvorfor vi drømmer ting, vi gør. Jeg fatter det ikke. Hvad? Sådan, jamen, jeg ved det ikke, hvorfor jeg ved ikke, hvorfor jeg ved det, sådan, men det er sådan, jeg gik også ind og søgte på, hvorfor vi drømmer, som vi gør. Ja. Jeg blev sådan totalt nysgerrig. Okay. Men det var fordi, jeg drømte, at jeg sådan, jeg var på date med en pige, jeg kender. Jeg kan ikke huske, hvem det er, sådan navnmæssigt. Jeg kan ikke huske det, okay. Men jeg bare huske, at det er en pige, jeg kender, men hun ser mindre godt ud. Så det, altså, det er en pige, jeg har taget på date med, hvor jeg sidder og tænker, hvorfor gør jeg egentlig det her? Ja. Ikke? Det er den første ting. Og så, det, så går vi, jeg har skrevet, fordi jeg skrev den legit, da jeg vågnede sådan klokken 3:30 om natten, hvor jeg vågner fra drømmen. Okay. Vågner op, og dedication. Så var jeg, og jeg ligger legit bare. Okay, det er faktisk vildt nok bare, at den skal skrives. Ja, det er fordi, når jeg føler senere på dagen, så glemmer du din drømme. Det gør jeg med. 100%. Ja. Det går hurtigt meget hurtigt væk. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg var så meget chok over den her, men sådan, vi står sådan nede af nogle trapper, og så nogen fra fodboldholdet går så forbi mit fodboldhold. Og så mens de går forbi og sådan kigger ned på os, mens vi går ned ad de her trapper her, så er der en, der kommer om bagved med en kæmpe gun, bare går forbi. jeg har skrevet, nogen fra fodbold kommer ned til at høre skud bag os, oven for trappen. Og så går vi om bag et hjørne nede, og så ser vi en sådan, ja, gå forbi os med den her gun her. Og sådan, jamen det drømmen ender så med, at vi går forbi så et hegn, hvor man sådan lige kan kigge under. Der går jeg sådan ned og kigger under, hvor ham her med gun han er, fordi vi begynder at høre skud og bla bla bla. Mm. Og jeg når for øjenkontakt med ham, mens jeg kigger ned. Så jeg rejser op igen, og så hopper jeg bare for at undgå de her skud, som man skyder igennem det her sådan, hul, der er her ved hegnet. Og det var bare sådan, jeg havde bare sat mig for, jeg kommer til at dø her. jeg var sådan, det er bare et spørgsmål om tid nu, så jeg hopper egentlig bare for ingenting. Det er et spørgsmål om tid, og så vågner jeg. Men jeg var bare sådan, det er så fucking random. Det er virkelig random, ja. Var det efter det der school shooting i USA? Det er jo netop sådan noget, der er, ikke? Fordi det kan sagtens spille en rolle. Om det kan trigge ens hjerne, men det er bare sådan fodboldholdet. Date mindre lækker pige, det... det er jo legit bare sådan, det er jo forskellige ting, der sker i løbet af en uge, eller sådan noget. Det kan godt være school, bare det hele sammen. School shooting, ja, det er faktisk et mega cool show. School shooting i USA fylder lidt i hovedet, fordi man tænker, what the fuck? Du er sammen med fodboldholdet, what the fuck? En eller anden pige, what the fuck? Selv bare det hele sammen. Det er bare, altså, men det er det, der er så crazy, vi drømte, det er nemlig det der med, det er så mange random elementer, der bare bliver lagt sammen. Og det giver ikke rigtig nogen mening. Det giver aldrig mening. Det ville aldrig nogensinde kunne ske i virkeligheden, men i drøm, det, bro, det sker bare. Men jeg tror det var, fordi, jeg synes, den var så vild, fordi da jeg vågnede, der var jeg bare sådan, jeg havde lige sat mig for, at jeg skulle til at dø. Og så vågnede jeg. Helt skuffet, eller hvad? Så vågnede jeg bare sådan, yeah. Fuck, jeg døde ikke. We live on. Men jeg søgte på, forskerne mener, at hjernen i søvn ordner og sorterer den foregående dags oplevelser indtryk. Under søvn flytter vi det, der i løbet af dagen bliver lavet i den korte arbejdshukommelse over til den langtidshukommelse. Så det er fordi hjernen den er i gang med arbejde. Og så drømmer vi åbenbart om det. Så trigger okay. Hvad er det nu lucid dreams er? Det er det der, hvor du ikke det, hvor altså, du ved, du drømmer er det? Ja, det er også det, hvor du selv kan styre drømmen. Ja, jeg har prøvet to gange. Sygt. To gange. Har du prøvet det før? Kan du huske det? Liv? Ja. Hvad? Ja. Jeg kan slet ikke, jeg tror ikke, jeg har aldrig prøvet. Har I ikke prøvet det før? At styre sin egen drøm? Aldrig prøvet det. Jeg prøvede det første gang. Hvis jeg har, så kan jeg ikke huske det. Jeg har været under 10 i hvert fald. Jeg kan ikke huske den helt præcis sted. Okay. Men der drømte jeg, at jeg var inde på min fars gamle firma. Og lige pludselig så er der sådan en kæmpe, kæmpe firkantområde, sådan noget, der går ned. Og der står jeg på. Okay, nu kommer det til at lyde fucking random. Men jeg falder ned i det her hul, og der bliver kastet. Okay, det kommer til at lyde fucking random, så må jeg finde på det nu. Men der bliver kastet kyllinger ned, som gør sådan, at jeg skal drukne i det. Hvad? Ja, skal du drukne i kylling? Det er ikke kyllinger, der lever med det. Og de lever ikke. Det er kyllinge, du ved, man køber. Hele kyllinger. Altså sådan en kyllingebryst. Også en hele kyllinger. En hel kylling, der bliver kastet ned i det her hul, mens jeg er der. Som ikke lever. Som ikke lever. Jesus Christ. Og så, men jeg kommer op derfra. Fuck, hvor er det random. Jamen, nu kommer det vildt, fordi... Så går jeg, det var ikke nu det vildt. Nu kommer det vildt. Det kan du ikke sige. Nej, jeg kommer så ind i sådan en gang, der er på min fars gamle firma. Og der går en rengøringsdame forbi. Og så længere nede, der er, og det giver fint nok mening, fordi det var i den alder, der er Spider-Man i sort version. Altså, nej, Venom. Ja. Og der går jeg ind i et rum, og jeg gemmer mig. Men så kommer jeg til at tænke, der sådan, det er det simpelthen for godt til at være sådan. Og der kan bare huske, at jeg siger til mig selv, det er din drøm. Det er din drøm. Så jeg er ikke, der er ikke noget at være bange for, hvad ham Venom der. Det er en fucking drøm. Og så går du bare ud og kysser ham, eller hvad? Nej, men så slutter drømmen der. Ej, hvad? Jo! Så kan du ikke styre den.
Ja, okay, det ved jeg ikke, men jeg kan. Jamen, jeg vil sige, jeg har prøvet det der med, ja, man opdager den drøm inde i drømmen. Ja, det har jeg også, tror jeg. Okay. Ja. Men okay, så tror jeg ikke, der er sket mere. Nej, så tror jeg nemlig, nej, fordi oftest, ja, hvis man gør det, så ved man den drøm, og så prøver man at vække sig selv, fordi sådan et, fuck, jeg skal det vil jeg ikke gøre. Ikke, nej, hvis man var drukket en kylling, altså. Prøv at tænke, hvis I kastede katte ned, så kunne du sige, du drowned en pussy. Men jeg vil nok, jeg stadig kan huske en drøm fra da jeg var under 10. Det er sygt. Så jeg husker. Men det kan jeg også. Jeg har også drømme, for det var helt, helt lille, hvor jeg kørte på cykel, sådan på en trehjulscykel i den lille gågade by, hus, vi boede i Ebeltoft. Som jeg boede i, før jeg var 6 år gammel. Ja. Sådan, og det var 5 sekunder, og så kan jeg ikke huske mere. Og det sidder bare fast. Det sidder bare fast. Endnu vildere. Sådan styrer en strøm, ikke? Har I prøvet at have drømt noget? Og jeg ved godt, det lyder sygt, men så er det senere hen sket i virkeligheden. Ja, men så tror jeg ikke, du har drømt det. Men jeg ved ikke, om det er en chance, så trigger en. Ligesom, jeg har legit haft nogle oplevelser, hvor der sker nogle ting, og så har været sådan, jeg har lidt drømt det her før. Men er det ikke bare déjà vu? Det er jo lidt ligesom déjà vu, ja, præcis. Det er jo fucked up. Ved du, hvad déjà vu er? Har du hørt det før? Ja, altså, jeg har hørt déjà vu ordet, men ja. Men det ved, er ved du, hvad det er? Hvad det er? Altså sådan déjà vu, det er sådan, det er, altså det er sådan déjà vu. Ja, hvordan skal man forklare det? Du føler, du har levet noget før? Ja, ja. Jeg vidste godt. Jamen det er bare, og det er sådan, det er de mest random ting. Ja. Det kan legit være dig, der siger et eller andet ord, og så Matt, der siger en sætning lige bagefter, jeg føler, jeg har hørt den sætning før. Ja, og det trigger bare Jan. Og det er aldrig rigtig noget stort eller vigtigt. Det er aldrig det sådan, Champions League finalmål, det har jeg set. Altså, nej, det er faktisk rigtigt. Det er altså ligegyldigt. Det er en random conversation, som sådan, fuck, det er sgu da noget, jeg har oplevet før det her. Men der er faktisk, der er jo blevet lavet sygt meget forskning på det. Det kan jeg faktisk godt høre om. Jamen, der kan jeg anbefale V-Source. Kan huske, god gamle Michael. Hey, V-Source, Michael. Ja. Jeg plejer at servise os meget. Okay. Du kender ham for et meme. Okay. Jeg plejer at servise os meget en gang, da jeg var yngre i hvert fald. Og han forklarede omkring det, jeg vi på et tidspunkt i en video. Den kan jeg anbefale at se. Det er virkelig, virkelig fedt. Hvor han sådan gør det på en måde, hvor det er overskueligt. Og hvor man virkelig sådan lidt, jeg kan sjovt nok ikke rigtig huske noget derfra, men man sidder virkelig bare og tænker, altså, det er jo et totalt fucked up fænomen. Eller sted. For det giver jo ingen mening. Overhovedet ikke. Man ved ikke rigtig i dag sådan, hvad det er helt præcis. Altså, alle kender til det. De fleste har oplevet det før, men det er ligesom, der er bare nogle ting, jeg ikke forstår. Det er ligesom, det der med, hvordan en kat er en kat. Det er den bare. Men så er der også med mennesker. Vi er bare mennesker. Jeg ser klip eller billeder på Facebook fra ting, jeg gjorde som barn, sådan, som jeg tænkte, det er bare mig, der gør det. Som alle andre også gør. Det der med at skrive fodboldstartopstillinger på dit hæfte. Ja, det er rigtigt. Det gør de også i USA. Ja. Ja, måske i USA. Men i England. I hvert fald, ja. Bare sådan, og det gør man bare, fordi det gør du bare. Som dreng, som været 10 år i skolen, sidder du på det hæfte, så skriver du startopstillinger ned. Og jeg har set folk lave præcis det samme, hvor det også er sådan, de havde Casillas og sådan noget tilbage i tiden. Ligesom jeg gjorde. Det gjorde de i England. Det er så random. Jeg tror, at det viser, hvor, altså det kan godt være, at vi alle sammen er forskellige, men vi er også ens et eller andet sted. Vi har jo de samme instinkter, vi er jo den samme art et eller andet sted. Så jeg tror, at det giver en naturlig mening, at vi vokser op, og vi har de omgivelser, vi har. Og vi får bare de samme idéer, fordi når det kommer stykket, så er vi også bare ens. Men når vi alle sammen. Men når vi tage afstand, og vi er os selv, og vi gør noget alene. For eksempel, nu har jeg set de her TikToks, med sådan, hvad mænd gør, kvinder ikke ved. Og jeg var sådan, okay, ja, jeg gør de ting, men jeg vidste ikke, alle andre også gjorde det. Ja, det var, det har jeg set før. Ja. Jeg var, hvor det var sådan, det er ikke nogen, der har lært mig at gøre. Nå. Ja, jeg kan godt se, hvad du mener. Jamen, jeg kender det godt. Hvorfor har jeg ikke et eneste eksempel? Det er faktisk virkelig noget. Altså sådan, i forhold til, hvad alle andre gør, som man, for eksempel, altså jeg har set sådan en TikTok med, for eksempel, at når man går ud af en dør, sådan, så de store drenge, de gør altid lige sådan her. Nå, lige op over her. Sådan nogle ting der. Det er sådan noget, kan du ikke træder på, du træder ikke på fliser? Det hedder det? Streger. Ja, streger. Det er åbenbart en af mine yndlings. Noget piger er ligeglad med. Nu kommer jeg lige, men okay, så det er hvad, piger gør det ikke? Nej. Det, jeg eller altså, det er måske mere en udbredt drengting, eller hvad? Åbenbart. What? Jeg så sådan en, hvor en eller anden pige, der sådan viste hendes kæreste sådan en video, hvad er flisereglen, var nok på engelsk eller sådan noget, du rør, og hun var sådan, sig det, og han har ikke set TikTok'en, du træder ikke på stregerne, og sådan, wow, hun var helt blown away. Hvad? Ja. Okay, det er nødt til at spørge Helena. Nej, ikke så meget, nej, jeg tror ikke, det var træde på stregerne, det var at tage et, du må max tage et skridt. Ja, ja, per og det, flise. Ja, per og det skal rock. Selvfølgelig ikke være på stregen. Præcis. Ja. Ja, det gør jeg altid også. Sådan gør. Der er også en, den tror jeg faktisk også på en TikTok på et tidspunkt. Det er, når man, specielt hvis man sådan vågner op om natten, og man skal pisse, så læner man sig ind forover, og så står du bare med hånden på væggen, der hvor toilettet er. Har jeg oplevet det før? Jo, hvis jeg har været fuld måske. Det der, hvor man bare sådan, jamen, jeg tror bare, det er sådan, man står bare der, og sådan sådan, man så bare får, og så står du bare der. Ja, det gør man. Eller, min favorit, den kan man lige tænke på før. Når man står i badet,
så holder du armen foran dine bryster, og lader vandet fylde op, ja. Og så giver du slip, ja. Og så ja. Ryger vandet ned på jorden, og så siger det bare sådan klask. Ja. Det gør jeg også. Okay. Ja. Det, ja. Ja, okay. Du har ikke prøvet jo, det? Jo. Okay. Ja. Fordi det var sådan en ting, man tænker, det er så random, men det er åbenbart noget, vi alle gør. Der er ikke nogen, der har vist bare det trick. Ja, præcis. Det er faktisk rigtigt. Der er sådan nogle ting, man... Små ting, ja. Jeg synes, det er virkelig sjovt.